Når kone og børn er sendt afsted om morgenen, er Søren Ammitzbøll klar til at uddanne sig til maskinmester. Det sker hjemme på hans eget kontor. Jamen, det fungerer rigtig godt. Det giver en masse ro, at jeg er fjernstuderende og ikke har et stress over at skulle ud af døren. Hvad laver du, dreng? Søren Ammitzbøll er uddannet elektriker og læser til maskinmester på Aarhus Maskinmesterskoles fjernundervisningsprogram. Det kan sagtens lade sig gøre. Det er et spørgsmål om, at man strukturerer sin tid og siger sig selv, at selvfølgelig kan det lade sig gøre. Jeg synes, det her det er et fantastisk alternativ, og det var egentlig ikke min første prioritet, men det er det så blevet, og jeg vil ikke bytte det her fjernstudie væk fra noget andet. Med små børn i huset er det en stor hjælp at kunne arbejde, når det passer ind i familiens tidsplan. Det er hårdt, og der er meget, man skal igennem, men det er dejligt at have den fleksibilitet og mulighed for at strukturere, hvornår du gerne vil gøre tingene. I forhold til, at jeg har 2 børn og kan vælge, når de sover, kan gå ud og læse og sidde stille og roligt, uden at det går ud over familien. De fjernstuderende er på skole i Aarhus 2 gange 3 dage hvert semester. Her gennemføres alle praktiske forsøg og øvelser i skolens laboratorier og værksteder. Så er det bare mere sammenpres de 3 dage, og så får vi ligesom udført alt det, vi skal. Og så bruger vi jo de forsøg til at... Jamen, de bliver brugt i en lille rapport eller noget, og så har man ligesom dem at tænke tilbage på, hvordan var det nu, det var og sådan noget. Så det er helt sikkert også rart, at vi kommer op på skolen og har den der... have nogle ting i hænderne og mærke, hvordan er det nu lige, det hænger sammen. Jamen, jeg tænker på hele det der strukturering, vi har lavet. Hvem skal skrive hvad, og hvem sparer. Selvom forelæsninger og læsestof klares hjemme foran computeren, føler Søren Ammitzbøll ikke, at han går glip af det sociale studiemiljø. De 5 drenge i studiegruppen mødes hver dag på Skype, og de har hinandens ryg, hvis en af dem kommer bagud, og der bliver skam også snakket drengesnak og hygget. Jamen, det tror jeg, at folk de undervurderer lidt med fjernstudie, fordi vi har det rigtig godt, og her der er vi, alt det foregår igennem gruppen hele tiden. Jeg synes egentlig, det fungerer rigtig godt. Maskinmesteruddannelsens bredde er en af grundene til, at Søren satte sig på skolebænken igen, hjemme på sit eget kontor. Jeg synes, det er fedt, det giver så mange muligheder. Jeg har ikke lige pt. Har ikke nogen konkrete drømme, som jeg tænker, men jeg glæder mig rigtig meget til at prøve nogle ting af det, man har lært, og prøve at se, hvor langt det nu kan bære en.